Du skal lade drengen være. Han skal være dreng, han skal være jeg gider ikke det pisse med ham længere. Han har ingen venner, han sidder derinde hele tiden. Han gider ikke at snakke med folk på sin egen alder. Men det er nok det er sådan Kevin, han har det bedst. Ja, men så kunne han da starte med at snakke med os aftensmad. Han sidder altid derinde. Kevin! Hvad sker der? Hvor er jeg? Hvad er det? Vi skal ud og hente koken. Koken? Hvilken coke? Bob han kommer med koken. What? Fuck. Kevin, vi skal køre nu. Kom nu, Kevin. Jeg kommer nu.